Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Sandhedens Stemme. Som du jo sikkert ved, så er Sandhedens Stemme en del af Bibelskolen, som er et af de største kristne steder på internettet. Bibelskolen holder sig hele tiden til Bibelen. Vi forkynder ikke budskaber fra en bestemt trosamfund eller en bestemt menighed. Vi forkynder budskabet fra Bibelen og Bibelen alene. Vi har Jesus Kristus, Guds søn, som den øverste leder. Hvis det er, at du ikke tror på Bibelen, så vil jeg gerne, at du ser hele denne film her. Hvis du tror på Bibelen, så er jeg sikker på, at du også kan få mange gode ting ud af at se denne film her. Prøv en gang for eksempel at se, hvad der står i Jeremias 29, 13, om at hvis I søger mig, siger Herren, så skal I finde mig, men kun hvis vi søger ham af hele vores hjerte. Prøv en gang at se, hvad der står i Johannes 16. kapitel. Der taler om sandhedens ånd. Alle disse ting er ikke særlig godt for de personer, der ikke tror på Guds ord. Fordi det kræver tro. Derimod er det noget helt andet, når vi går til de galakser og de forskellige ting, der er i himmelrummet, i universet. Hvordan de forskellige galakser, de suser rundt imellem hinanden. Selv videnskabsfolk, selv dem, der har med astronomi at gøre, astronomer, de undrer sig meget over, hvordan disse galakser kan suse rundt imellem hinanden og indbyrdes, uden at støde sammen. De suser afsted med en ufattelig stor hastighed. Og sådan er det også, at det kan vi henvise til. Det er Gud, der har sat disse ting i system. Det er Gud, der styrer det. Så er der med hensyn til syndfloden. Jamen, syndfloden kom over jorden, fordi menneskene blev så ugudelige, at de tog afstand fra alt, hvad Gud havde sagt. Og derfor så kunne Gud ikke blive ved med at se på det. Han var nødt til at gøre noget. Og derfor så sendte han en syndflod over jorden, så, hvor der var kun en lille gruppe af mennesker, som blev bevaret. Og sådan ville det også være de sidste dage. Mennesker bliver mere og mere onde. Og der er mange, der mener, at der vil komme en ny syndflod. Det tror jeg ikke. Jeg tror, der vil ske lige det modsatte. Jeg tror, det vil blive en tørke i stedet for. For det er det, Bibelen den fortæller os, at der vil komme en tørke. Det er ikke en Noahs ark, vi har brug for. Det er heller ikke en rumfart, der kan sende os ud langt ud i universet. Nej, for jorden er kun en lille bitte prik. Og hvis man ser på, hvordan dette lille nærmest støvfnug, at det suser rundt iblandt alle de forskellige andre planeter og stjerner, at der er i universet, så kan vi sige, jamen det er fantastisk, hvad Gud han har skabt. Og vi kan være sikre på, at der er liv andre steder. Ja, det kan vi. Men der er alligevel ikke, vi har ikke mulighed for at komme til det der, for det er syndfri verdener, som Herren har skabt. Der er mange forskellige kristne kirker, der er mange forskellige trosamfund, som har forskellige opfattelser af disse ting. Men jeg vil sige til dig, uanset hvad din trosamfund og hvad dit menighed og hvad din præst siger om disse ting, hold dig til Bibelen. Lad Bibelen være det eneste. Lad det være det, der er det afgørende for, hvad du tror på. Lad Jesus være det centrale i din tro. Tag din Bibel og undersøg, om det, der bliver sagt, om det, du tror på, om det er nu også er i overensstemmelse med Guds ord.